Alle, der er involveret i Mission Julegave, er frivillige, og vi har nok omkring 80-100 frivillige. Jeg plejer at sige, at alle kan være med, og jeg mener alle. Det er fra børn på omkring 10 år, der hjælper til ved pakkebordet, til grandvoksne mænd. Vi har endda en handicappet, som kører rundt i sin handicapbil og er med til at koordinere og afhente legetøjet. Vi har set, at der er et stort behov ved familier, især i julemåneden. Og i Mission Julegave, der skal man ikke søge eller på anden måde dokumentere, at man har et behov. Der skal man bare komme. Når man kommer herind til Mission Julegave, så kommer børnene ned i vores juleværksted, hvor de kan lave gaver og høre historier. De voksne sidder så i caféen med en frivillig, og her taler man om, hvor mange børn man har, hvilket køn det er, og alder og interesser. Så går man bagefter ind i salen og vælger julegaver til det enkelte barn. Når man har valgt gaverne, så går man hen til pakkebordet, og så bliver de pakket ind, og der kommer navnesedler på. Og når man så mødes igen med sine børn, og poserne fulde af julegave, så kan børnene ikke se, hvad det er, de voksne har fået. Og hvorfor laver vi så Mission Julegave igen år efter år? Det gør vi, fordi vi som kirkefællesskab tror på, at vi med det kristne budskab har en opgave i at være med til at ændre på forhold i samfundet, som umiddelbart kan synes fastlåste. I kraft af den voksende sociale ulighed har vi også set en større nød hos mange familier. Vi har fået rigtig mange positive tilbagemeldinger fra de familier, der har modtaget gaver fra Mission Julegave. Så har vi også masser af plads ind i kirkesalen, og vi har masser af frivillige, der vil være med til at løfte opgaven. For mig personligt er Mission Julegave blevet en del af min jul, og sådan tror jeg efterhånden også, at mange andre involverede har det. Vi tror på, at vi som kirkefællesskab og med det kristne budskab skal være med til at ændre på nogle forhold i samfundet, som umiddelbart kunne synes fastlåste. I kraft af den stigende sociale ulighed, så har vi også set et voksende behov hos familierne, og vi har fået rigtig mange positive tilbagemeldinger. Vi laver Mission Julegave, fordi vi også har nogle rigtig gode forhold til det. Vi har masser af plads, og vi har rigtig mange frivillige. Så når vi løfter i flok, så kan vi løfte en stor opgave. For mig personligt er Mission Julegave blevet en del af min jul, og sådan tror jeg efterhånden også mange andre involverede har det med Mission Julegave. Hej Sandra og Adrian, og velkommen. Jeg mødte dig, Sandra, sidste år for første gang i forbindelse med Mission Julegave. Vil du fortælle lidt om, hvordan du fandt Mission Julegave? Det vil jeg i hvert fald. Jeg sad på Facebook en dag, og så popper der pludselig et link op med, at man kunne komme ind i København Vineyard og få en masse gratis julegaver. Og det faldt virkelig på et meget, meget tørt sted, så der tænkte jeg, yes, det bliver jeg simpelthen nødt til at gøre. Hvordan var det at komme ind til Mission Julegave den første gang? Det var en lille smule skræmmende, fordi jeg kendte slet ikke stedet og anede ikke, hvad det var for noget. Og satte mig faktisk i bosen derovre, helt alene, og kiggede lidt ud og tænkte, uha, det er skræmmende det her. Men jeg sad ikke mere end 4-5 minutter. Så stod der en 6-7 mennesker med hænderne fremme og sagde, goddag, jeg hedder, hvem er du? Du må være ny. Og det var helt fantastisk at få den velkomst, at de med det samme kunne se, hun der sidder i nø, og hun skal tages godt imod. Hvorfor har du besøgt Mission Julegave? Det har jeg gjort af personlige årsager, da jeg er ramt af kontanthjælpsloftet, og økonomien den er, må jeg sige, er en lille smule stram. Så det hjalp en hel del, at der nu pludselig, i stedet for måske én julegave, kunne ligge 10 julegaver under træet. Så det var jo lidt mere spændende. Er der andre, og hvem kunne det være, du vil anbefale Mission Julegave til? Jeg vil sådan set anbefale det til alle, fordi det er en rigtig god ting. Og for at komme her, behøves du ikke at skulle fremvise noget eller bevise noget. Du kan bare komme, som du er. Og jeg har en god veninde, der har været herinde før, og hende vil jeg da bestemt hive fat i nu her i december og sige, skal vi have en
god tur ind og få nogle gode julegaver til vores børn. Hvor mange år er du? Jeg er 15. Kunne du fortælle lidt om, hvordan du har oplevet Mission Julegave? Jamen, altså, jeg har været med hernede sådan flere gange. Vi sidder så nedenunder i kælderen, hvor der så er mulighed for, at selve os børn kan lave nogle stort set næsten hjemmelavede julegaver til vores forældre. Jeg har lavet sådan et lys til min mor, hvor jeg har malet det og skrevet det der, jeg elsker dig, mor, hele vejen ned. Så har jeg lavet en fe ud af en fjerbold og nogle farver og noget pap. Du har også fået nogle gaver her. Kunne du fortælle lidt om, hvad du har fået? Jamen, så jeg har for eksempel fået den her fede Superman t-shirt, som jeg har på nu. Og den, og det er en, som jeg bruger rigtig meget derhjemme. Og så har jeg også fået sengetøj, tøj, sko, alt muligt, som børn kan bruge, legetøj. Ja, det er rigtig dejligt at høre, at der er også noget til børn på din alder. Ja. Ja, og når du så er vokset fra de ting, hvad gør du så med dem? Jamen, sådan, det er noget, som jeg sådan giver tilbage hertil, så det kan blive givet sådan hvad, nye børn, som også mangler. Og det er jo fedt, når man sidder derhjemme, at der pludselig ligger sådan mange sådan julegaver under træet. I nogle familier, som ikke har sådan ret mange penge. Ja, det er dejligt at høre, at der kommer rigtig mange gode ting, som kan blive brugt flere gange. Ja. I har også deltaget i nogle andre arrangementer herinde. Vil du fortælle lidt om det, Sandra? Der er blandt andet noget, der hedder Family Time. En gang om måneden. Sidste lørdag i måneden. Hvor du kan komme ind og drikke lidt kaffe og te. Dejlig hjemmebagt kage. Så kan du sidde og få en sludder. Du kan spille et spil. Der bliver lavet et bord for børnene, hvor de kan enten lege med trylledej, perler, ansigtsmaling. Og når vi når omkring aftensmadstid, så bliver der serveret et aftensmadsmåltid. Og det er så alle kan være med, fordi vi er mange blandede nationaliteter der om lørdagen. Og når vi tager derfra, så dem, der har brug for det, kan få en pose mad med hjem. Hovedsageligt konserve, så noget, der kan holde så længe. Men det er fantastisk, at man har noget at putte på hylderne, når pengene er lidt små. Jeg vil gerne høre lidt mere om den her med uddelingen, fordi det er jo dig, Sandra, der er ophavskvinden til den idé. Kan du fortælle lidt om, hvordan du fik den? Jeg har set noget lignende et andet sted, og synes, det var en rigtig fed idé. Så jeg snakkede med dem hernede i kirken om, at man ikke kunne lave sådan en form for madbank. Og det synes de bestemt var en rigtig, rigtig god idé. Så det er så lækkert at kunne få sådan en pose, som kan lette hverdagen, når den er lidt stram. Ja, Adrian, når man er 15 år og kommer til Family Time, hvad laver man så? Og er der også nogle jævnaldrende? Ja, det er der nogle gange. Så nu er jeg jo 15, der er nogen på måske 10 år. Og det har jo sådan været fedt nok. Vi har sådan været mange ting at lave dernede. Vi har for eksempel en masse brætspil, kortspil. Og der er bordfodbold, bordtennis, som jeg sådan selv sådan spiller med. Og det gælder både børn, men også sådan været voksne, som jeg sådan spiller med og snakker med. Ja, Sandra, det at blive engageret herinde, det har også ført dig andre steder hen. Kan du også fortælle noget om det? Det kan jeg i hvert fald. Jeg har snakket med nogle politikere, som kirken har inviteret ind til København Vineyard, for ligesom at vise dem, hvad der foregik herinde, og hvad det var for et sted. Og der blev jeg blandt, der var flere, der blev inviteret til samtalen, men jeg blev blandt andet inviteret til at fortælle om, hvordan det var at være på kontanthjælp og ramt af loftet og ikke have særlig mange midler. Og så var det ligesom havde gjort for mig, at der blandt andet var Mission Julegave og Family Time. Og den ene af politikerne, en kvinde, hun blev faktisk meget overrasket over at høre, at jeg sagde, at jeg var på kontanthjælp. Så hun spurgte virkelig ind til, hvordan det var at leve sådan, og hvordan det var at være mig, og gav mig faktisk nogle gode råd til, hvordan jeg skulle klare hverdagen. Så det var dejligt lidt at, ligesom at få givet politikerne sådan lidt et lille henspark til, at det er ikke helt nemt. Så du har simpelthen været i kontakt med politikere, og det var folketingspolitikere, og du har fået lov at gøre et dybt indtryk på dem. En